Hallo alle sammen, velkommen til videoen i dag. Ja, det er mig, der står lige her foran jernhovedet. Ja, ej, det er det ikke. Det er bare mig. Men vi skal nemlig i dag prøve at blive et andet dyr. Vi skal nemlig prøve at blive en Ender Dragon. Ja. Men inden vi lige begynder, så skal vi jo lige selvfølgelig have dagens joke op på skærmen. Og det er Furkan, der skriver: Hvad sagde citronen til appelsinen? Jeg er sur på dig. Ja, det er jo ret sjovt, fordi den er jo... en citron er sur også. Ja, nej. Skriv en joke i kommentarfeltet, hvis I gerne vil komme op på skærmen næste gang. Så kan det være, at jeg synes, den er sjov, og så viser jeg den. Men vi skal i gang. Vi skal i dag bruge en command block. Command block. En sådan der. Og herinde i, der skal der simpelthen stå alt det her. Og det er ikke bare sådan en lille bitte del. Det er altså rigtig, rigtig meget. Det er helt vildt så meget, det er. Nu er vi kun nået igennem en lille bitte del. Så. Yes. Vi trykker bare done. Og det, som vi så skal gøre nu, det er, at vi skal tage et håndtag, og så aktivere den. Så. Ja, her kan I se noget af koden. Det er bare... Sådan der. Så skal vi lige prøve at se information. Drop 1 dragon egg og 64 fjer for at crafte den ting, vi skal bruge. Og så står der lidt omkring, hvordan man flyver. Og hvordan man skal... Ja, gør tingene. Okay. Yes. Så skal vi aktivere den her maskine. Det er aktiveret. Nå. Så skal vi jo... Inventere dragon. Dragon egg 1. Fordi man kan nemlig ikke få drageægget herinde. Kun sådan noget der. Så nu har vi drageægget. Og så skal vi have... fjer. Dem skulle vi have 64 af. Jeg tager lige hurtigt det her herop. Sådan der. Så skal vi bare droppe det. Bum, bum. Åh. Prøv at se her. Det her, det er altså den ting i min højre hånd, der gør, at vi bliver Ender Dragon. Og husk lige, inden jeg bliver Ender Dragon, så like lige videoen. Det kan I måske gøre nu, mens jeg står her og kigger på jer. Vi kan også lige finde koden, så kan I lige like videoen imens. Det vil virkelig betyde meget for mig. Vi kan prøve at se, om vi kan ramme 1000 likes, jo. Nå. Skal vi i gang? Og I må undskylde, hvis jeg snakker så lidt mærkeligt, men jeg er lidt snottet. Så. Ja. Nå. Nu skal vi have den her over i venstre hånd. Er vi klar? Vi er Ender Dragon nu. Okay. Okay, jeg gør det sådan der hurtigt. Ej, haha. Hvad er det her? Okay, game mode survival. Hold da op. Hvorfor er jeg så tung? Hold da op. Det skal da slet ikke være meningen, at man skal spamklikke den så meget. Hold da op. Hvorfor skal man det? Okay, jeg prøver lige at gå i kreativ igen. Hjælper det så? Næh. Okay, vi prøver lige hurtigt noget. Okay, nu virker det. Nu virker det. Prøv at se her. Wow, wow. Woohoo. Hvor er det grineren. Prøv at se, hvad der er herude. Prøv at se der. Der er sådan en kæmpe guardian farm. Eller sådan en guardian base. Nå, men jeg tænkte lige, at jeg ville load den der igen. Det var måske fordi, jeg hele tiden trykker aktivere, deaktivere og sådan noget. At den buggede lidt, fordi prøv at se.
Bare jeg trykker, nu skal jeg lige, bare jeg trykker en gang på shift nu, så går den helt derop, for der skal jo spamklikke den helt vildt, og hvis jeg gør det, så prøv at se nu. Prøv at se, hvor mange koordinater jeg kommer op til. 400 eller andet i højde. Og der er også det der lille af bagved. Åh. Det var måske ikke så godt. Nå, så må jeg jo hellere lige gå tilbage igen. Ej, det kunne være så... Jeg har verdens bedste prank. Prank-ideen over alle. Ej, nu gør den det der igen. Man skal godt nok trykke meget på shift nu. Jamen, prøv at se her. Ah, det var hvis man holdt musen herover. Åh, hvor er jeg dum. Så falder den meget langsomt ned i forhold til hvis man holder den her, så falder den hurtigt ned. Kunne I se det? Men her der falder den meget langsomt ned. Okay. Og prøv at se her. Man kan bare sætte ild til alt. Hov, ej. Går vi igennem alt muligt nu? Prøv at vente. Jeg skal lige ud af alt det her. Ej, hvad laver jeg? Ej, jeg prøver at se hernede. Vi er faktisk Ender Dragon. Prøv at tjekke det herude. Vi går bare igennem alt. Ej, hvor griner han. Okay, det er ret nice. Hvad hvis vi gør det her ved maskinen? Nå, nu gik maskinen i stykker. Så er jeg ikke mere Ender Dragon. Åh. Det var måske ikke så godt. Nu går jeg lige hurtigt kreativ igen. Ej, deroppe er den. Så kan vi se den udefra. Okay, jeg kan tage verdens vildeste thumbnail nu. Nej. Prøv at se, hvilket vildt billede jeg kan tage nu. Og så lige sådan der, og så sådan der. Grineren. Men det er altså sådan der, den ser ud, den lille Ender Dragon. Men i hvert tilfælde, prøv lige at tænke, hvilken prank idé det ville være, hvis jeg kom i... Nå, jeg kan bare placere den nu. Så nu flyver den efter mig. Den flyver efter mig. Ej, prøv at tænke, hvilken vild prank idé det ville være at komme flyvende som Ender Dragon mod Judix eller Mikkel eller sådan noget. Prøv lige altså at prøve at se deres reaktion. Det kunne da være grineren, så like lige videoen, hvis I kunne tænke jer det, eller skriv en kommentar med det. Så vil jeg tænke over det. Så kunne det være, at jeg kunne pranke dem med Ender Dragon. Og så bare jern igennem deres hus og smadre det hele. Ja. Og selvfølgelig bygge det op igen bagefter med TNT og springe det igen her. Ej. Men det kunne i hvert fald være rigtig sjovt, så den lige kører igennem deres hus sådan her. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi at dig derude, som ser med lige nu, at du så den her video. Det er jeg rigtig glad for. Ja. Og så husk jer at tjekke vores hjemmeside ud, triagaming.dk. Der er link nede i beskrivelsen, det er hvor I kan købe Trier ting. Som er ret cool, så jeg går selv med noget af det. Så er link nede i beskrivelsen i hvert fald. Jeg prøver at se min hånd. Men jeg vil slutte af med et brag, og I kender mig jo, så gør jeg lige sådan her. Så. Farvel, heste. Der er sådan noget, jeg ikke mere. Vi sprang næsten i hele øen. Men tak fordi I gerne ser med i hvert fald. Husk at være gode med hinanden, der skal være plads til alle. Vi ses!